Hvad tænker du om mig, når jeg siger, at jeg er 21 år og går i svingerklub? Jeg hedder Nadine, og jeg er 21 år gammel, og til hverdag der går jeg på barsel. Den måde, jeg kom ind i svingermiljøet, det var, at det var min veninde, der slæbte mig med. Jeg tænkte, at det er bare gamle mænd og kvinder i altså lædertøj og sådan et rigtig mørkt, skummelt sted. Og der fandt jeg ud af, at det var meget afslappet. Det var egentlig en meget stille og rolig dag, hvor at vi sad i baren og fik en cola og snakkede med de andre. Der kommer altid nogle nye unge mennesker, og de er altså ikke mere end 25 til, ja, hvad er det, 35. Og selvfølgelig er der en del faktisk i 40'erne og sådan i 50'erne, men det er jo ikke sådan nogle, du ved, gamle hønæsser. Hvis du går ned i en svingerklub, så vil du 100% blive accepteret for den, du er, både kropsmæssigt og personlighedsmæssigt. Der er ikke nogen dernede, der er ens, og der er faktisk også rigtig mange mennesker, som har en svær selvtillid, som faktisk kommer derned og får boostet den her selvtillid op. Jeg vil helt klart råde unge mennesker til at gå i svingerklub, hvis det er, at du er rigtig interesseret i sex. Der er ikke noget forkert i at have en høj seksuel lyst eller en lyst til at eksperimentere. Det er bare bedre at gøre det et sikkert sted, end at tage med alle mulige stodder hjem. Nogle andre mennesker, de interesserer sig for eksempel for svømning, eller for gymnastik, eller for badminton, eller et eller andet. Jeg interesserer mig bare for svingerklub. Det er et stort fællesskab, vi har dernede, og det er ligesom derfor, at jeg kommer dernede. Jeg har haft en kæreste i 10 måneder, mens jeg var i svingermiljøet. Der havde jeg ikke sex med andre nede i svingerklubben. Jeg var stadig dernede, og jeg tog stadig derned og tog altså en spag, eller hvad det nu end var, jeg havde lyst til. Men jeg havde ikke sex med folk dernede, fordi at det var ligesom en aftale, mig og ham, vi havde. Hvis man kan snakke i et parforhold om nogle ting, man mangler i sit sexliv, og nogle ting, man er villig til at gøre noget ved, så kan man komme rigtig langt. Så finder man ligesom en vej sammen derhen, og så kan man finde en løsning. Ellers så ender det med, at der er en eller anden, der undskyld mig, fisser ud og boller udenom, hvis det er, det bliver for kedeligt derhjemme. Så kigger man efter noget andet. Alle mennesker, de kan noget forskelligt, også seksuelt. Hvis man har den interesse, og man rigtig gerne vil, så tag der ned. Det der med, at man er nervøs, det er meget normalt for alle, fordi vi alle sammen har været der. Og så finder man ud af det her, det er slet ikke mig, eller også så finder man ud af, okay, det er egentlig ret fedt det her. Jeg tror aldrig, det bliver sådan, at det er, at jeg ikke kommer til at være en del af svingerlivet. Det bliver jo selvfølgelig sådan, at det er med hensyn til min graviditet og sådan nogle ting og noget, så bliver der jo sat en pause. Jeg er jo ikke den eneste, som har et barn, eller skal til at have et barn, som går i svingerklub. Det handler om at time tingene rigtigt, så kan man få alt til at fungere.